Jeg tager mine forældre for givet. I går der blev min far opereret. Og selvom jeg vidste, at han blev opereret, og at det måske kunne gå galt, så sagde jeg ikke, at jeg elskede ham. Og jeg fik kun fortalt ham held og lykke. Og det samme med min mor. Hun gør så meget for mig, men alligevel er jeg utrolig dårlig til at fortælle hende, hvor meget jeg elsker hende, og hvor taknemmelig jeg er for alt, hun gør. Så tak, mor. Det, jeg tager for givet i livet, det er min sundhed. Jeg har en mor, der er kronisk syg, så på den måde bliver jeg meget mindet om det. Men man glemmer, det gør jeg i hvert fald selv, jeg glemmer tit, at jeg egentlig har det rigtig godt, og at jeg skal gøre alle de ting, der er godt for min krop. Det, jeg tager for givet, er at være omgivet af mennesker, som gider en og gider at passe på en. Det tror jeg, man skal. Det husker jeg være glad for. Jeg har nogle ting, som jeg godt kan have en tendens til at tage lidt for givet. For eksempel andre mennesker, og det er på den sådan lidt ufede måde. Jeg kan måske godt være tilbøjelig til ikke at påskynde dem nok, og det de tilfører værdi til mit liv. Jeg tager det for givet, at folk altid er oprigtige og starter et oprigtigt positivt sted med de ting, de har med at gøre. Jeg tager nok for givet, at jeg kan gøre så mange ting, uden sådan... Altså, der er folk, der ikke rigtig kan lave det, de har lyst til og sådan noget. Jamen, jeg tager nok for givet, at der er helt ro i min familie, og alle bare har det godt sammen. Det har jeg nogle gange tænkt over. Så ved jeg ikke, om jeg stadig tager det for givet, når jeg tænker over det. Men jeg har i hvert fald tænkt over, at jeg tager det for givet. Ja, jeg tager nok også for givet, at jeg har råd til at gå ned og købe en kop kaffe, og bare købe det tøj, jeg gerne vil have. Og det er nok også helt klart en ting, som det er kun, når man lige tænker lidt dybere over det, at man lige indser, at det rent faktisk er mega luksus, at man bare har de muligheder. Jeg tager nok også for givet, at vi har fred, og der ikke er nogen krig her i Danmark. Det kan jeg slet ikke sætte mig ind i, hvordan det ville være, hvis der var frygt for det. What I take mostly for granted in this life is time, because time is all we have. It's the greatest currency. I feel like most people just don't even question why they're following the stream and why they're putting their minds into boxes when there's so much unreached potential right now, or potential that's not being tapped into by so many people out there. Hej med jer! Vi er ved Fælleparken. Det har været et rigtig fedt tema, vi har været igennem i dag. At man ikke skal tage tingene for givet. Og det har været så fedt at se så mange mennesker bidrage. Vi glæder os til at vise jer meget mere. Make humanity better. Gør verden til et bedre sted. Og det starter et sted, og det er dig. Tak for i dag.